grundlovsdag, alle sammen. Hold kæft, hvor er det vildt at se så mange mennesker herude. Altså, det her, det var bare sådan en lille hyggeprojekt, vi satte i gang. Og nu står vi her 300 mennesker. Hold kæft, hvor er det fedt. Tak fordi I kom. Kan lige at se en kæmpe håndbold herude. Exclusive. Jeg kommer helt sikkert med i video nu. En kæmpe hånd! I Valby. Har det været sjovt? Ja. Skal vi gøre det igen næste år? Ja.